Good morning, amigos. Mornings. Nu er vi tjekket ud fra vores sparehotel. Og det var så ikke så spareagtigt alligevel. Men det var et bryggeri, og man kunne få øl. Nogen hentede fadøl til værelset. I går, det hjalp på humøret, og så sagde jeg i går, at jeg lige ville filme den her McDonald's, og den kører vi faktisk forbi nu. Som er lavet af containere. Men der er så alt muligt andet pisselort. Nå. Derinde, der ligger en McDonald's, og den er vitterligt lavet af grønne containere, og jeg tror, der er sat en 10-15 containere sammen. Det var irriterende, man ikke kan se det. Nå, der blev snydt for en container McDonald's. Men jeg er telling jo. Derinde, måske man kan se det en lille smule. Der var den. Ja. Så det var container McDonald's, at godmorgen. Og så nu skal vi lige ned og handle lidt. Og så skal vi ud og gå i en kløft, der hedder Galitzenklam. Og så senere tjekker vi ind på Dolomitenhytte. Og det er jo sådan et bucket list sted med 2 års ventetid. Så det glæder vi os meget til. Og vi glæder os også til at komme ned og gå i en kløft. Hvad glæder vi os ellers til? Vi glæder os til at komme i den der billige Penny-butik og købe energidrik og proteinbar. Ja, og det er der, vi er på vej hen nu. Så life's great, solen skinner, 30 grader har de lovet. Lige nu der er der godt nok kun 26 grader i skyggen, siger bilen. Og klokken den er ikke 10 nu. Så det bliver hejs. Det er hårdt at være rødhåret. Det var det. Kan I hygge jer? Adios! Så er vi landet ved Galitzenklam. Jeg ved ikke, hvor meget det giver mening. Det er jo bare på det lille frontkamera, vi filmer her på turen. Men det skulle være en kløft med nogle fede gåture og nogle broer og noget halløj, som vi skal ud og kigge på. Har du noget til for jer? Ikke udover at Simon han skylder 6 is for hver gang han har sagt, se gang til 4. Der er mange til 4 hernede. Man bliver helt ked af, at man ikke har sin egen med. Bortset fra, når man så kigger på temperaturen, når der står 30 grader, og der ikke er aircondition i sådan en, så bliver man glad for, at man har taget Mercedesen alligevel. Ja, livet er godt. Ses et eller andet sted inde i en kløft. Så er vi i gang på der Wasserschleip something. Og det går op, og det går op, og så går det mere op. Og derefter, der går det noget mere op. Men der er flot. Det er fedt. Og se hvem der er bagerst. Kæft mand, det er typisk. Nej! Det var faktisk ikke, det hedder Wasserschampf. Fuck. Ja. Det er... det er den vej. Ses på toppen. Så fik vi set en lille kløft. Så kørte vi 4 minutter videre. Nu har vi fundet en borg. Look at this. Ved siden af en klatrepark, som vi har overvejet, om vi lige skal ind og fjaske lidt rundt i.
Men sejt var vennerne. Ja, censur. Meget sejt. I kommer lige med på tur her. Museum. Hvis det er et kedeligt museum, så gider vi ikke. Hyggelig café her. Nydeligt. Nå, jamen det tjekker vi lige ud og ser, om der er noget spændende her. Life's great. Nogen har vandæret den her prægtige og meget maskuline stykke arkitektur her, ikke? Som jo er lavet for at sprede frygt og terror og undgå død og ødelæggelse, og så har man puttet et skulpturmuseum ind i. Om jeg gider gå og kigge på skulpturer. Men bygningen er sej, så nu går vi en tur rundt om den, og der er også en lille slotspark til. Det er fedt. De gider hjemme tage deres skulpturer og stikke dem et andet sted hen. Ind i mit åsyn. Ja. Life's still great. Men fuck skulptur. 4 minutters køretur senere, så er der skilt til et lille vandreområde her langs floden. Så gik vi lidt ned ad den. Og nu har vi fundet en fin lille strand, hvor det kun er os. Det er jo hyggeligt. Ja. Hold op, din nørd, mand. Ja, så nu tror jeg, skulle vi chiller lidt her. Og så skal vi på jagt efter noget italiensk panini sandwich, something. Lidt lækkert, inden vi skal op i bjergene igen. Og finde Dolomitenhytte, hvor vi skal sove i nat. Not bad at all. Welcome back, amigos. Nu er vi på vej til Dolomitenhytte og vores værelse Panorama Vest, og det ligger jo på toppen af bjerget med Dolomitterne, så vi er i færd med at bestige et bjerg igen. Og der er ret sjove veje heroppe. Vi havde lige lidt issues i svingen der, kameraet stoppet, men nu får I lige lidt rute med her. Se hvad det er for nogle fede små veje, vi kører på. Og bilen den er i sportmode, så alt er godt. Martina er vild med det. Og så kan man for første gang også komme til at bruge sådan en paddleshift og sådan noget, bare fordi, ikke? Masser af små hårdnålesving, fede veje, fed udsigt. Og som bilentusiast, så er det jo nærmest svært at være utilfreds. Ja, det var bare lige en hurtig melding ind her. Der er 10 minutters små snørklede veje hele vejen op på toppen af bjerget her, til vi lander op Dolomitenhytte, som jo skulle være helt fantastisk. Vi håber, at de 2 års ventetid, de har på værelserne, det betyder, at det er lækkert. Ses på toppen. Jamen, så nåede vi næsten op til toppen, og lige herover, og det er den eneste vej op til hotellet her, der er sgu lige en toldvej. Det står der ikke noget om nogen steder, og heller ikke inde på Dolomitenhyttens hjemmeside. Så Babes får snakke med hende, som var meget firkantet, der står derovre manuelt og åbner lågen derovre, så man kommer ind. At det nej, vi måtte ned i byen og hæve nogle kontanter, så vi kan få lov til at komme op. Det er fandme... Jamen, jeg havde lyst til at sige italiensk, men vi er jo i Østrig. Så nu kører vi ned igen og finder en hæveautomat, og så kører vi op igen. Så er vi tilbage igen, og nu er vi igen på. Og det var en lang omvej. Men hvor intet våger, intet vinder. Og nu har vi fået hævet penge og vundet. Så nu fortsætter det 8 minutter af bjergvej deroppe af. Og så skulle der faktisk være et toldpunkt et eller andet sted mere på den her lille strækning.
De er sgu ikke ked af det. Der er noget, vi tilføjer. Ja. Life's great. Vi ses. Nej, jeg troede først, vi sås på toppen, men nu ses vi her. Meget højt. Og der er sådan noget 34 grader i skyggenagtigt dernede. Og nu er det meget svært at se her, men der er bare stejl. Jeg ved ikke, om man kan lave sådan en lille test. Men det jeg prøvede at vise, det var, at jeg lagde den her på vejen, og den accelererer meget, meget, meget hurtigt. Det er sygt stejlt, og det kan man ikke se på kameraet. Og det er så varmt, så telefonen den bliver ved med at slukke også og sige, at systemet ikke svarer. Så nu holder vi lige her. Den får lige lov til at køle lidt. Og det gør vi også. Satan, det er vildt. Babe har kastet sig i skyggen i græsset herovre. Men I'm telling you guys. Ja, den kan. Når den kan glide på den der side, så er der stejlt. Ja. Vi kører igen om lidt, når det hele er blevet lidt køligere. Men det er da også lidt hyggeligt, det her. Nu ligger der. Og så kan man høre en masse bjælklang i baggrunden. Ja. Pause leg. Life still great. Og udsigten lige så. Vi står så nogenlunde på højde med over på den anden side, hvor der er sne på toppen. Det er det så ikke lige her, men har lækkert.